Hos Bega Auto i Sønderborg, nu i helt nye omgivelser, og nu med plads til et endnu større udvalg af nøje udvalgte kvalitetsbiler. Og moderne værksted, hvor dygtige fagfolk sørger for, at din bil får den bedste behandling. Intet er overladt til tilfældighederne, og vi passer rigtig godt på din nye bil. Flotte bilhus er der mulighed for at leje et konferencelokale og holde nogle spændende events omgivet af biler i ypperste klasse. Vi tilbyder markedets bedste finansiering. Privatleasing, erhvervsleasing, splitleasing eller sæsonleasing.